kan se, at jeg skider. Skiller. Men her Indløg. er skider. Hvem er det? Dufter med lort. Eller hvad? Du bader. Ja, det var en hund. Det er en hundløg. Ja, det var. Dem der, det er nogle ordentlige kager. Hvem laver sådan nogle store lort? Den store lort. Det er en elefant. Ja, det var det. Den er stor. Bøger. Den er stor. Ja, det er den. Det kan lave ordentligt lort. Det er en lille bitte en. Hvor er det for en lille bitte en? En cigar. Nå, det er en rotte. Det er en rotte. Ja. Så kommer der en ordentlig kage. Ja, det var blæder. Lidt. Hvem tror du? Hvad er det her? Ja, hvem tror du? Det er en tam. En ko. Det er en ko. Hvad er nu det der for nogen? Altså, det er den. Altså, den. Skal du se den? Ja, det er Anton. En Anton er farfar. Det er krævler. Nej, det er lagt. Hvad var det for en masse nogen? Nøgle. Den Yes. snappe. Det var en næst. Det er næsten. Yes. Næsten. Står der, den skider mellem 15 og 23 kilo lort om dagen. Ja!